Hej venner, og velkommen til den video. I dag der sidder jeg foran Golden Gate Bridge, for dengang jeg var i San Francisco med nogle af mine kammerater. Men det er ikke det, det handler om. Den her video handler nemlig om to vanvittige præstationer af to danske spillere i sidste weekends Solo Cash Cup, nemlig Reskov og Trip. Og hvem der gør det bedst, det må I lige skrive i kommentaren, fordi det var aldrig med godt spillet af dem begge to. Udover det, husk at bruge kode GAMINGKONER, hvis I kører noget i itemshoppen. Hashtag at, ellers så lyder videoen. Trip, han er så cracky, har set ud til, at han har fundet en spiller herinde. Det ved han sidder op. Det tror jeg, han ser meget påpasselig ud her. Uha, Trip opdager ham. Jeg ved ikke. Man kan ikke bygge her. Det er en mega akavet fight. Jeg tror ikke, hans modstander har en shotgun dog. Ej, hvor er det en underlig fight det her. De kan altså ikke bygge der, og så nu skal modstanderen ud og løbe. Bygger altså opad. Trip misser et skud, men han misser altså ikke i anden omgang. Spiller der sidder her. Jeg ved ikke, hvad der er, der sker. Og det her, det er klassisk Trip. Misser sit skud. Han har kun to shotgun skud tilbage. Opdager lige. Klassisk cone. Han har sådan en lille pump. Han har kun 32. Nu har han kun et skud tilbage med shotgun. Og nu er det altså bare make it count. Hvis han misser næste, så bliver det nok blive meget, meget svært for ham. Okay, har et skud tilbage i shotgun. Så siger bare, drop den shotgun, så skyder vi altså kun mere. Jeg tror, han sidder i den her busk, venner, men busken er måske en lille smule andet sted på replay, end den er rigtigt. Han ligner i hvert fald, at han forsøger at gemme sig i busken. Rent banish style her. Og nu kommer han spiller med 1 HP. Jeg ved ikke, om Trip har nogen idé, om han har low ham her, men det er godt nok det mest gratis kill, jeg nogensinde set. Han løber altså lige ind i ham. Trip, der gemmer sig bag busken. Wow, det er ikke tit, man ser folk gemme sig i de små buske, men Trip bliver altså lige ramt her, jeg ved. Han er lige på kant, han ved, at han har en spiller under sig. Så har han nogle spillere over for sig også, så vi skal passe lidt på. Men at han ikke bliver serverfokuseret lige nu. Der er det egentlig big shit. Hans loot er fremragende, som vi allerede har kigget lidt på. Han har P90 i hånden. Og hvis jeg kender Trip ret, så kunne han godt finde på at bare psycho derned i boksen, eller lave en vinkel måske. Vinkel er nok det kloge valg. Men Trip, han kunne godt være en af de typer, der finder på bare at flyve ned i hovedet på ham. Vi ved også godt, at han ikke er så godt. Wow, Trip. Modstanderen havde overhovedet ikke øjne på det, så overblikket for Trip giver altså et meget, meget nemt kill, men også godt skud. Nej, hvad sker der her? Trip, han bliver virkelig ramt hårdt. Nej. High ground til lige pludselig low ground med ingen liv. Han har minis og big shields, så han skal nok komme op igen, men det var slet ikke det, han håbede på ved at spille high ground, og det er jeg helt sikker på. Spiller ind i busken igen, det har vi allerede set, han er god til at spille, det er det en af de store. Godt skud her, får begge væk. Nej, Trip. Nej, jeg håber vi kommer til at se det der i hans kommende montage. Det der, det var i hvert fald lige til highlight videoerne. Hold da op, Trip, og i dag late game. Top 6 situation lige nu, 5 kills på Trip. Som virkelig har lavet nogle fantastiske kills i det game her. Og så rammer han op, og han rammer med ham med APG'en. Og så er det en hoved, rammer og shotgun skud. Og så har han altså stadigvæk sin APG. Men det ligner droppet. Jeg ved ikke lige helt, hvad der skete der. Ingen minis, desværre. Jeg ved ikke, om han kommer til at droppe nogle minis der, eller der ligger nogle minis derinde bagved. Top 5. En spiller bag ham, tror jeg. Så skal han passe på, at han ikke bliver skudt i ryggen. Hans match er meget, meget lav, og der bliver han altså skudt i fødderne. Kan han komme op herfra? Det tror jeg ikke, og nu tror jeg, at det måske bliver hans død. Top 3. Et fremragende skud. 189, tror jeg, men det er ikke nok, fordi modstanderen har altså fuld HP. Jeg tror, der er en, der er ved at lande på Refskår lige nu. Jeg ved ikke, om han hører ham. Nu kan vi høre ham, og det gør Refskår også. Så er der altså direkte fight her. Rammer ham en gang, to gange. Oh my god, han beamer ham før han lander. Og nu har Refskår altså en stor, stor fordel før fighten begynder på jorden her. Modstanderen ser ud til, at han forsøger at tage et par minis. Kan Refskår nå og straffe ham? Når han ikke. Han rammer ham 50 ud der. Og så tror jeg, det her det skal bare afsluttes hurtigt for Refskår. Må ikke, at han forsøger at komme ind i boksen eller lignende. Holder bare sin shotgun ud. Modstanderen, hvis han åbner, så dør han altså. Det er 100. Okay, gør han ikke. Rammer ham altså kun for 30. Det er Refskår nok ikke helt tilfreds med. Det skud der, men han er meget, meget low hernede. Refskår bader lige et enkelt skud der. Nu skal han passe på, at han ikke bliver utålmodig. Altså kun modstanderen kan altså ikke komme ud. Det er en nem kill til mod en modspiller, der altså ikke lige helt ved, hvad han skal gøre, efter at blive presset rigtig, rigtig hårdt. Refskår, ikke kill. Der sidder jeg nede bag træet her. Ved Refskår godt det? Han sidder med sin bue fremme. Han bliver ramt en enkelt gang med, og så er der lige pludselig en fight. Så Refskår i en fight på kanten af zonen, er det ikke det bedste sted at fight. Har altså en enkelt stingfish, ser man kan lukke ham ud. Det er smart det her, tæt på han lige pludselig får ham lukket ned. Det er faktisk Refskårs byg det der, det troede jeg ikke det var. Men det var det altså, så får han også den her væk. Nej, det gør han ikke. Han sætter altså stort pres på modstanderen, lægger meget lægger meget vægt på at have sin shotgun frem, skulle til at sige. Og så rammer han ham altså benhårdt. Så er det altså endnu et hurtigt kill til Refskår. Spiller her en halv HP. Rammer ham lige en enkelt gang med den her primer rifle, som skader sindssygt meget, men har meget bloom. Kan virkelig lave nogle sindssygt beams med den. Men altså, bloomet er godt nok også ringe. Mange spiller under 38 liv, halvstack game lige nu. Der er en spiller, der ser ud til at lave en fejl der. Og det straffer Refskår altså benhårdt.
Han rammer ham selv en enkelt gang, men det gør modstanderen også. Og så får han væk på den der. Og jeg tror det her det bliver to hurtige kills for Ristgaard. Han viser altså to shotgun skud. Rammer ham altså der, og nu er han altså 1 HP. Og han panikker nærmest derinde modstanderen, så har Ristgaard altså lige pludselig 4 kills i det game her på vej mod en fremragende præstation lige nu. Lad os se om han kan klare lidt gamet også. Han har så gode ting for moving. Og så han spiller ind i boksen der. Ristgaard, han får ikke det ene kill. Tæt på at kunne få nummer 2, og det gør han altså også. Den her primal shotgun skal man altså passe på. Det er også derfor Ristgaard spiller langsomt. Han lader ham lave fejlen modstanderen, så han ikke lader skud. Og så åbner Ristgaard også bare igen med sin lille A-pump. Og så er der endnu et kill. 5 styks på vej i moving. Nu skal han passe på, at han ikke dør her. Ristgaard kommer altså ud af den, og han har floppers og alt chill i verden, så han kan komme op på 200 HP igen. Så han kommer ud af situationen, og det gør han altså flot her. Det er noget, det Ristgaard allerbedst til. Det er det her med at bygge sig selv væk ud af problemer. Han har næsten max match, stadigvæk over 1000. Kan være, at vi kommer til at se ham spille for High. Dropper godt nok lidt her, så det kan godt være, at Highgun ikke bliver aktuel lige nu. 20 spillere i live. Hvor er sådan en tid, han har skabt en god bygge her til at tage sit big shield. Det er fint frem her. Ikke nogen spiller rundt om ham, vi kan se det på overviewet. Nu skal han langt igen. Men det skal alle de andre spillere altså også, og Ristgaard er altså en af dem, der har flest mats. Jeg tror ikke, han er helt utilfreds med det her faktisk. Eller lige under ham, så han dropper ned. Åh, det er godt lavet, Ristgaard med et god overblik. Ser en spiller, der ikke har så mange mats tilbage. Rammer ham altså perfekt, og så er der endnu et kill. 6 styks. Og nu har han igen over 1000 mats. Det er fremragende for Ristgaard lige nu, det vi ser. Og nu har han high. Jeg snakker om han vil se til high senere. Men og det er lige en dæk, og så får han altså nærmest bare gratis her. Jeg ved ikke, hvordan han ser det, men der er altså ikke nogen heroppe, og det kan være forskellige grunde. Det er også ligegyldigt her, Ristgaard ganske tilfreds med, at han bare lige pludselig får en fuldstændig gratis high ground, og må det ikke, han forsøger at køre den her hjem. Kan han få flere kills? Han har 6 liv. Kan vi få en 10 kill win måske? Top 8 lige nu stadig. En spiller med 1 HP. Han bliver lige taget før Ristgaard når at skyde. Kunne have været et godt kill. Ham herude. Navi. Jeg tror desværre heller ikke Ristgaard får ham. Mange spillere uden HP, som altså giver gode point. Navi falder altså der. Navi, der er en af de største orks i andre spil. Jeg ved faktisk ikke, om de er i fordrejt lige pt. Lad os se. Top 4. Ristgaard har altså masser af match. Han har også en flopper til et eventuelt heal off. Dog kan næsten garantere, at det her bliver ikke et heal off. Det er der simpelthen ikke nok spillere i live til. Top 3, Ristgaard. Sten er hernede, en rigtig dygtig spiller. For næsten bygget set, og så har vi Indian Kid dernede. Så spørgsmålet er egentlig bare, hvorvidt Ristgaard han kan få den anden sidste. For det er altid vigtigt lige her, 1v1v1, at man får det anden sidste kill, så at modstanderen ikke får cypheren over matchen nede på jorden. Han har så gjort dem begge to low nu, så det kan godt være, at det ikke gør nogen forskel, hvem der får det anden sidste her. Begge to low, og Ristgaard rammer altså Sten i sekundet. Han får det anden sidste kill. Lidt risky vinkel han tager der, men alligevel så vinder han. 7 kill win, Ristgaard. Første moving her, Trip, han har ikke særlig mange match tilbage. Gode våben, et APK skud. Finder han nogle gratis match her, hvor mange er der? Okay, der var faktisk lidt. Han tror næsten han fordoblede sin match, og nu har han altså over 300. 250, nu kommer han en spiller ind. Har altså den her gode shotgun Trip og en APK, han måske kan få i brug. Og så får han væggen der, og jeg tror det er... Ej, det er fremragende overblik igen af Trip. Så vi har set mange gange, kan han også nå at få matchen, han går. Han går efter dem i sidste ende. Max match på Trip, tror jeg. Stort set. Han gik fra 200 match til 1200 match. Han fik lige 1000 ekstra. Og den spiller han lige dræbt der. Nu skal han se, om han kan komme ud og spille det her late game ordentligt. Ja, et påske ikke på sig ser det ud til. Lige nu, han hopper altså langt med det. Gen her, han har fået nogle ekstra skud. Anas Classic, til jer der kan huske. Da Anas han altid gjorde det her. Og det gør han altså også fremragende. Trip her får et meget, meget nemt kill. Hvor han nærmest skyder ham igennem, fordi han timer det med sin APG. Det kan vi altså godt lide at se. Hold da op. Spiller her. Trip lader altså lige sin gun, så vil jeg altså ikke gøre noget ved det. Men han har heller ikke behov for det, venner. Se hans loot. Se hans mat. Ressourcerne er der. Ingen grund til for ham nu at lave en risiko. Især ikke i et format, der er så placement baseret. Han skal bare tage det stille og roligt lige nu. Skaren her rammer ham en enkelt gang. Kunne godt have været et godt beam. Skal halv langt nu. Og top 10 er lige rundt om hjørnet. Nu er han så fint ude på død side her. Skal også lidt opad, for der er en lille bitte bakke.
Det gør Tripp altså fremragende der. Skal han passe på. Altså ikke hans væg der, men kommer godt op, inden konen bliver placeret af modstanderen. Tripp med en textbook late game lige nu. Forrest i zonen. Og nu kører han også ABG'en. For high ground rammer ham hårdt her. Kan han få reload ABG'en? Kan han måske gøre det samme igen? Og måske ramme lige en tand hårdere og så få et kill. Sørg for det nu. Ej nej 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 nej. Spiket. Og da vi kommer tilbage, så er han altså ude af match og ingen HP. Ej nej nej. Nej, han får killet. ABG'en skyder altså ikke. Og så har han altså 3 kills. Top 4 lige nu. Han skal ramme godt. Ej ej ej. Det er altså fremragende at Tripp det jeg sidder og ser på. Men altså desværre bliver han lige sandwich til sidst. Så bliver han top 4 tror jeg. Hold op. Tripp han er on fire i den her cash-cup. Og der er faktisk en byfight her ved Refskov. Han har en lille pump, men han er ikke fuld HP. Modstanderen har altså 50 shield cirka. Men Refskov lige nu så ikke fordel for ham her. Meget aggressiv. Starter ud med at instant gøre det fuldstændig lige i HP. I hvert fald cirka. Så faktisk Refskov har en lille fordel nu. Han er så god til det her pres, for han er lige et etage over modstanderne kan se. Han ved altså ikke helt hvad det er han skal gøre her. Bliver ved med at spille passivt. For ikke rigtig trade noget damage på Refskov. Refskov tæt på. Vil ramme igen. Og det er smart lavet det der. Han disconnecter ham lige på grund af vandet, og så rammer han ham altså rigtig, rigtig hårdt, og så forsøger han bare at psycho ham med primary shotgun. Men ikke i dag. Not today, my friend. Refskov, han sikrer sig altså et nemt get og 6 stinkfisk. Åh, god beam her med primary rifle. Han har altså ikke særlig mange af skud, og så kommer det altså. Det vi snakkede om lige før. Stinkfiskene. Han har altså stadig 4 efter det her. Men jeg tror også godt, han er klar over, han er nødt til at rotere lige nu. Spiller bag sig, der er aggressiv. Finder noget loot herinde. Minister kunne godt bruge Mats. Alt muligt lækkert. Så er en spiller der er meget meget aggressiv. Refskov han one-shotter ham simpelthen bare. Ikke 200 pump. Men det var nok til at dræbe mit skud. Fremragende er Refskov det der. Se hvad Refskov har bygget på. Spiller herinde. Han spiller helt vildt low. Og det er faktisk nærmest et gratis kill. Og det giver altså de mats som Refskov har brug for her. Nu har han altså 400 mats tilbage. Dangil derop. En anden dansker. Så han spiller hernede i en kone. Man skal se ham, men spilleren opdager desværre også, at der bliver skudt på ham, så han forsvarer sig altså rigtig, rigtig fint. Refskov stadigvæk okay match, og Zoom går halv hans vej. Og en stinkfist der, og der står to spillere dernede. Refskov får sig ikke det ene kill, falder ned perfekt her, og ligger break ved siden af sig. Det så han altså ikke, han er fuldstændig fokuseret på sit cross her. Så får altså ikke mulighed for at dræbe ham der. Han har stadig match, ingen grund til at risikere noget her, Refskov. Gør han altså heller ikke i sidste ende. Så han spiller derinde, Refskov han opdager ham altså. Ikke tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk det vil være problemer. Han bliver ramt hårdt. Han har minis. Kan han komme ud af den her situation? Kan han altså igen. Fremragende forsvar. Det han er så god til Refskov det her. Jeg tror også på den ene mini. Jeg håber han opdager det. Det gør han altså hurtigt. Spiller ned i vandet under ham. Kan han finde vinkel på dem? Det gør han her. Og det burde være et kill. Nej! Han hopper lige op i et kill på den anden spiller. Og det er Cypheren havde altså været meget værd for Refskov, der altså ikke har særlig meget HP. Han svømmer under der, får lige nogle mats, og så får han et kill her på Flixi. HD, en lille Thomas HD fanboy måske. Godt at se, godt at se. Der er 4 situationer lige nu, Refskov nede i vandet. Ikke den bedste position, stadigvæk 200 mats. Kan pop et big shield der, det betyder nok, at han er faktisk den spiller, der har mest HP i lobbyen. Og endnu et fremragende dobbelt edit ind i et godt skud. Sådan spiller nede i hovedet på ham også. Det er Marlon. Og der er en lille spike. Men må ikke Refskov dræber ham. Det gør han altså ikke i første omgang. Jeg ved ikke om Refskov mister det skud der. Fordi Marlon var altså ekstremt low. Så ikke ud til at han måske faktisk ikke engang skød efter ham. Sådan passivt at forsøge her igen. Spiller nummer 3 i den her 1v1v1. Falder sig ned bag Marlon. Og den her gang der mister Refskov i hvert fald ikke sit skud. Og der ligger en APG, det kunne godt blive meget værd her. Spiller ind i hovedet på ham. Og han rammer ham hårdt. Ikke helt nok, men det er et HP værd. Det var hvem der rammer det næste skud. Han har en APG, rammer ham ikke. Det er Stig. Nede under ham. Stig nede i zonen. Jeg tror måske Refskov vinder til zonen. Flopper. Ej. Det er en fremragende sejr. Der er gode vinkler i flere omgange fra Refskov. Så får han endnu et 7 kill win. Wow. Og det endte altså med efter Tripps flotte clutch og Refskovs mange wins. At Refskov bliver nummer 7 i den her turnering, og Tripp han bliver altså nummer 36. Ellers er det ikke så meget at sige, end husk at subscribe, hvis I allerede gør det, og tak fordi I så med. Vi ses til næste video.